Så er det blevet aften her, og det er bare skønt. Der er måne og fantastisk solnedgang og ro og fred, du. Her har vi huset, som bare er smukt. Se, der har vi aftensmaden, vi vil lave her. I grillhjørnet. Det er bare fine sager. Der har vi bananpalmer heroppe. Og swimmingpoolen. Og Nikolaj. Og det var Nikolaj.